Tak for det. Og tak til arrangørerne. Det vil jeg understrege fra start. For at tage initiativ til det her arrangement. For mig at se, rummer overskriften, som arrangementet har her i dag, de måske vigtigste etiske dilemmaer, vi har i det danske sundhedsvæsen. Det er sådan, som jeg ser det, og sådan, som jeg har erfaret det gennem årene. Så tak til arrangørerne, og der kommer givetvis også flere af lignende slags, det håber jeg. Jeg har taget nogle ganske få lysbilleder med, og Jørgen Lund fortalte mig, at jeg skal kalde det. Det hedder ikke slides. Nå, men lad mig indlede med at nævne for jer, hvordan... Jeg sad og læste avis her for noget tid siden, og så nåede jeg frem til dødsannoncerne. Og så stod der, som man ofte kan læse det, i en af rubrikkerne, hun døde alt for tidligt. Og så slog det mig, det er jo rigtigt, som det bliver sagt, jeg er filosof, jeg har det med at dreje det og vente. Kan man så også omvendt dø alt for sent? Og det sad jeg så filosoferet over der i sofaen. Og så kom jeg til at tænke på, for det er jo egentlig der, jeg primært arbejder blandt patienter, læger, sygeplejersker rundt på forskellige afdelinger. Hvordan det modsatte faktisk gav mening. Og det gav fint mening. Så svaret var ja. Man kan også dø for sent. Og det skrev jeg så en kronik om, kan jeg huske. Dem har jeg skrevet mange af. Men så skrev jeg en kronik om det. Og det er så, hvad det er. Men det stussede over, det var, at... jeg kan sige, da jeg blev formand i sin tid, så var der en presserådgiver, der fortalte mig, du skal være på Facebook, Jacob. Jeg var ikke så vild med det, men det begyndte jeg så med at være. Og så, når jeg lige nævner det, så er det fordi... Efter jeg havde skrevet den der kronik, det her var ganske nylig faktisk, så oplevede jeg noget, jeg aldrig har oplevet før. Jeg er ikke venner med særlig mange på Facebook. Men den lørdag, den kronik blev trykt, fik jeg langt over 1000 venneanmodninger. Helt overvældet. Jeg vidste, anede ikke, hvad jeg skulle gøre. Og så begyndte jeg at kigge alle de her venneanmodninger igennem, altså anmodninger om at blive ven med formanden for etisk råd. Og så fandt jeg ud af, at langt de fleste af de her venneanmodninger kom fra sygeplejersker her i landet. Fordi de havde læst den her kronik, kan man dø for sent? Og så satte jeg mig ned og tænkte over det igen. Vi står med nogle dilemmaer her, men især er de dilemmaer, som rejser sig bundet til spørgsmål om udsigtsløs behandling, erfarer sig altså forskelligt betinget af, om man er patient, pårørende, læge eller sygeplejerske. Det dilemma, sygeplejersken har, er ikke det dilemma, lægen har. Det var også noget af det, jeg havde erfaret, når jeg havde været rundt. Så det er noget af det, som jeg også vil komme ind på, selvom overskriften måske ikke direkte byder til det. Men det overskriften byder til, og som jeg også vil have bedt om at tale ud fra, det er jo altså så overskriften, hvad laver hjertestarteren på plejehjemmet? Og til den overskrift vil jeg så lige sige noget andet fra en begyndelse. Da jeg sad som formand for etisk råd, så skete der pludselig det, at der kom en rapport fra Sundhedsstyrelsen om brug af hjertestartere. I det offentlige rum. Og på en måde så, jeg ved ikke om det var sådan lidt småfornærmet, men jeg, hvorfor havde de ikke lige spurgt formanden for etisk råd først? det havde de så ikke. Men jeg kan huske, at jeg drøftede det med rådet, og vi var straks enige om, at det måtte vi arbejde med. Men jeg husker tydeligt, hvad sundhedsministeren nåede at gå ud og sige. På det andet tidspunkt var der Astrid Krag. Og på baggrund af Sundhedsstyrelsens rapport gik sundhedsministeren i medierne i TV-avisen og sagde, at vi skal have hjertestarter i det offentlige rum. Og så kom der lige en tilføjelse, også på ældrecentre. Og så gik hun på barsel.
Og så troede hun, nu havde hun så gjort det rigtig godt. Og det er ikke en kritik af ministeren, det er slet ikke noget med det at gøre. Men det satte også noget i gang hos mig. For jeg tænkte, ja, hun har gjort noget rigtig godt. Men hun har også gjort noget rigtig skidt. Og så var det, jeg tænkte, det er måske netop der, etikken bliver synlig, når noget det både er godt og skidt. Og det var så mit motiv til at lægge det frem for rådet, om vi ikke skulle arbejde med det. Og det gjorde vi, så vi kom med en udtalelse. Og så kom der en debat og sådan noget. Men det er ikke sådan set det, jeg skal tale om. Men det er min indgang til at tale om det. Fordi det betød så, at jeg løftede mig fra stolen og begyndte at tage rundt i landet og besøge ældrecenter. Eller plejehjem hedder det jo sjældent mere. Og det lærte jeg meget af. Og det er i høj grad på den baggrund, at jeg også står her i dag. Jeg begyndte at lytte til dem, der var der, dem, der stod der, dem, der hjalp vores ældre medborgere. I den nogen grad, jeg var altså også selv kunne lytte til dem, der var der, dem, der boede der. Der var altså rigtig mange, der var blevet klemt af det, som sundhedsministeren havde sagt. De var ikke helt sikre på det, som vi også hørte lige før i videoen, at om det nu også var en god idé, det der, med hjertestarter på plejehjemmet. Men I kan også godt høre, at det ville lyde mærkeligt, hvis vi sagde, at sundhedsministeren havde sagt det på Danmarks Radio, TV-avisen om aftenen, vi skal have hjertestarter alle vegne, bare ikke lige på ældrecentre. Det har også på en måde også været lidt skævt, ikke? Hvad skulle hun så have sagt? Altså, man kommer jo ikke på et ældrecenter eller et plejehjem for at dø, man kommer for at leve, og på mange tilfælde til døden. Hvad sådan skal man så gøre? Der er i hvert fald, jeg fandt hurtigt ud af, da jeg tog rundt i landet, at det var ikke let det her. Og især var det ikke let for det plejepersonale, som faktisk gik på arbejde hver dag for at ønske, at de kunne gøre det så godt som overhovedet muligt. Vi var bare i tvivl om, at det var det, de gjorde, hvis de tog ned fra væggen. Det kan jeg godt forstå. Jeg har ikke nogen fuldstændig skarpskåret holdning til det her. Det skal I ikke forvente, jeg kommer med. Men jeg vil gerne bidrage med i dag, at styrke det grundlag, hvorudfra vi kan arbejde med at tage stilling til at reflektere over det i særdeleshed. Det vil jeg gerne gøre sammen med jer. Jeg er selvfølgelig ikke mere etisk end jer, selvom jeg har siddet som formand for etisk råd i mange år. Men jeg har arbejdet med det ved at lytte til dem, der har stået med det, og det er noget af det, jeg gerne vil prøve at formidle til jer i dag. Jeg var på et ældrecenter i København, umiddelbart efter ministeren havde sat det her i gang, og hvor jeg var på nærmest sådan en turné rundt i landet. Og der havde de hængt hjertestarterne op. De havde faktisk hængt hjertestarterne op, før ministeren egentlig også havde talt om det. Det havde man mange steder. Og så spurgte jeg, om de havde brugt den. Ja, det havde de faktisk. De havde brugt den én gang. Og det var så et 9-årigt oldebarn, der var faldet om med hjertestop. Jeg fandt også ud af, at der var mange på mange bosteder, der var det sådan, at der havde man placeret hjertestarteren et sted i bygningen, som ligesom også indikerede, hvem den egentlig var tiltænkt. Altså i foyeren, i entréen, eller indgangen, eller udgangen. Ikke? Altså tiltænkt måske også de ansatte og de pårørende, der kom forbi. Men det var stadigvæk vanskeligt, det her. Det var stadigvæk vanskeligt, og der er, som vi også skal høre, stadigvæk mange steder, hvor man ikke har hængt den op. Det er jo ikke et påbud, man skal ikke gøre det. Der er en appel til, at det sker, men man skal faktisk ikke hænge den op. Men det var også let for ministeren at sige det, fordi de er jo blevet så billige, så på den måde så var der også en mulighed for at hurtigt kunne sige noget, der kunne gøre godt, måske. Men problemet var, at det også kunne gøre skidt, ikke? Og vi arbejdede med det etiske råd, og i Sundhedsstyrelsen kunne man godt se, at der var måske også andre sider af sagen, end bare den gode side af sagen. Og så kom der så en vejledning, og den kan jeg høre, der er flere, der også har refereret til i dag. Men den var godt nok svær at tilegne sig. Og nu sidder det så i øjeblikket og arbejder på en pixie guide. Den er også blevet refereret til i dag, men den er altså ikke færdig endnu. Nu har jeg jo så siddet som formand for etiske råd i samme hus, hvor nogle af embedsmændene også sidder. Og de har altså siddet med den der pixie guide rigtig længe. Ja, på et tidspunkt så talte jeg med en embedsmænd, og så sagde jeg, kunne du ikke bare nøjes med at skrive, sørg for at være et godt menneske? Men altså, det er svært, ikke? Jeg ser sådan på det, hvis jeg skulle sige det helt kort. Det er meget let at lave en vejledning i at bruge en hjertestarter, men det er meget svært at lave en vejledning i ikke at bruge den.
Nå, men jeg har som sagt taget nogle lysbilleder med. Og det første lysbillede her er måske lidt skævt og lidt forkert, fordi jeg har jo sat et billede ind her, som I kan se. Og det er jo ikke sådan hjertestarter, vi finder i Danmark. De kan se lidt forskellige ud. Der er kommet nogle nye typer. De kan være blå, de kan være grønne, de kan være røde. Men typisk ser det faktisk ikke sådan her ud. Det her det er et billede af et hjertestarter, der kan hænge på en væg, men det er typisk væg, man hænger op i USA. Men grunden til, at jeg lige tager det her billede med, så er det fordi, der kan være nogle overvejelser bundet til det, som faktisk binder sig til det her billede, som jeg lige vil indlede med, som jeg synes er lidt interessant. For eksempel, nu appellerer jeg til nogle refleksioner i dag. Det er det, der er ideen med mit oplæg. For eksempel, så skal I prøve at bide mærke i, der er en lille nøgle her, eller sådan en lille lås. Bør der være en lås på sådan et skab? Hold fast i det her. Jeg siger ikke ja eller nej. Jeg appellerer til en refleksion over det. Er der nogen, der ikke må bruge den? Nej. Nå, så er der andre ting, der er interessante her. For eksempel, hvis man åbner skabet, så vil der gå en alarm. Bør der gå en alarm, hvis man begynder at bruge hjertestarteren? Prøv at tænke godt om her. Lad være med at prøve at sige ja eller nej. Der er nemlig noget, der taler for imod, ikke? Så er der også en anden interessant jagttagelse her. Så står der, at man skal være trænet i at bruge den. Der er vi tilbage i det der med, at man kan godt blive trænet i at bruge den, men det kan være meget, meget svært at blive oplært i ikke at bruge den. Kort sagt, vi står jo altså med et dilemma her. Og hvad er så aller vigtigst, når vi står med et dilemma her? Og nu siger jeg noget, I meget gerne vil være uenig med mig i, men det er faktisk noget, jeg mener meget alvorligt. Og det kommer på det næste lysbillede her. At etik angår vores optik. Jeg kan rigtig godt lide, at det rimer. Men som jeg også sagde tidligere i dag i paneldebatten, så handler det nemlig ikke bare om at tænke sig om, det handler om at se sig godt for. Og det her billede, eller fotografi, som det jo er, er ikke noget tilfældigt, jeg bare har googlet mig til. Det er et fotografi her fra Region Syddanmark. Jeg ved ikke, om det er optaget her i Region Syddanmark, men det er i hvert fald ligget på en hjemmeside i Region Syddanmark, på et tidspunkt, hvor man gerne vil sætte velfærdsteknologi på dagsordenen. Så det er fra regionens hjemmeside, der reklamerer over det. Det ligger der ikke mere, fordi jeg faktisk turnerede lidt med det her billede her. Så nu var det så fjernet der fra hjemmesiden. Men der lå det på forsiden af hjemmesiden. Nu kan man diskutere, om en hjertestarter er velfærdsteknologi. Om det skaber velfærd at bruge en teknologi af den art. Men lad nu det ligge. Men det, jeg synes, der er så tankevækkende ved det her fotografi. Ja, nu ved jeg ikke, hvad I umiddelbart ser. Men det, jeg ser, det er en patient, det tror jeg i hvert fald, det er. Der er i hvert fald en person, der ligger i sengen der. Og foruden denne patient, der er der fire personer i lokalet, men der er ikke én eneste, der ser patienten. Nu skal vi bruge teknologi, sagde man i Region Syddanmark. Jeg ved ikke, om I husker, hvad jeg sagde tidligere i dag. Den værste etiske forseelse, det er, når man forser sig på patienten, uden at se patienten, uden at se sig godt for. Men altid allerede på forhånd at vide, hvad der er godt for patienten. Se derhen! Der er noget, der er godt for dig derovre. Men det, man så gør i Region Syddanmark og andre steder i øvrigt, det er jo ikke, fordi jeg skal skille Region Syddanmark ud, det er, at man laver glittede folder og pjæser, og retningslinjer og kodex og charter i øvrigt, hvor man formulerer værdibegreber. Og hvad står der der? Patienten skal være i centrum. Ja, det er da så kun i billedet, så. Men det ville selvfølgelig også være mærkeligt, hvis man sagde, at patienten skulle være i periferien. Men afgørende er det måske, at det er her, vi begynder. At det er her, vi starter. Når vi også skal tale om hjertestarteren, og flere har jo også været inde på det i dag. Men vi begynder der. Ikke bare, at vi også lige skal have samtale med, det skal vi også lige finde tid til, men at vi begynder der. Og jeg ved godt, at mange gange er det vanskeligt, det er svært. Og jeg er ganske ofte blevet ringet op af journalister og spurgt, hvem skal tage beslutningen, om det skal bruges eller ej? Hvem skal tage beslutningen? Jamen, hvis man står i den situation, og der ikke er tid til at tale om det, ja, så står man selvfølgelig med et dilemma. Man kan jo håbe, at der i det forløb forinden havde været et følgeskab og et nærvær, et samvær, og muligvis også en samtale, når tiden var.
Så der var et svar på, om den skulle bruges eller ej, hvis det blev nødvendigt. Eller ikke nødvendigt. Måske lå der et svar i den fortælling, den livshistorie, det levede liv. Men det er da rigtigt, at i hvert fald som jeg har oplevet det på mange plejecentre, så kan man godt spørge patienten, men det svar, der kommer, giver ikke så meget mening, hvis jeg skal sige det lige ud. Fordi borgeren er inhabil. Mange af vores medborgere, der lever her, er jo demente i et omfang, så den samtale er altså meget vanskelig. Men det udelukker ikke, at vi kan have blik for den, det hele handler om på anden vis. Det udelukker det altså ikke, at vi er orienteret her. I stedet for at være orienteret mod et eller andet andet. Igen, det er ikke mig, der har sat det her på forsiden, vel? Så hvis I mener, at jeg kommer med en kliché eller floskel her, så vil jeg bare minde om, at det her har været en satsning for ganske kort tid siden i regionen her. Så det kunne godt være, at vi stadigvæk har en forpligtelse til ikke bare at tænke os godt om, men se os godt for. Når det her spørgsmålet om brug af hjertestarter er aktuelt, så er det jo ikke grundlæggende nyt. Det er jo egentlig ikke grundlæggende nyt dilemma. På et plejehjem eller ældrecenter er det jo, og har altid været sådan, at man jo kan forsøge genoplivning. Et genoplivningsforsøg, det kan være hjertemassage eller andet, ikke? Men det er klart, at hænger man en hjertestarter op på væggen, så hænger man også dilemmaet op på væggen, og så syner det meget klart der. Men dilemmaet var der sådan set i forvejen. Men det er blevet desto tydeligere. Og det der med, at det er blevet tydeligt, det hænger sammen med, at vi kan. Jeg har forsøgt at illustrere det på det næste lysbillede her. Hvornår er det egentlig, at etikken bliver synlig? Etikken bliver jo ikke synlig, hvis det går godt. Etikken bliver synlig, når vi bliver udfordret i at gøre det gode, og kommer i tvivl om, hvad det egentlig er, der er godt. Så bliver etikken synlig. Det er derfor, jeg tager det her. Jeg holder meget af det her billede her af vinduet, fordi det er sådan et billede, mange kan huske nemlig. At jeg anser egentlig etikkens synlighed, som var det et vindue. Altså, I ved godt, vinduer ser man heller ikke. Man ser igennem vinduer. Så vi ser først vinduet, når det er beskidt, ikke? Og på samme måde er det med etikken. Vi ser ikke etikken, vi handler gennem etikken. Og ser først etikken, når vi bliver udfordret af den. Hvad bør jeg gøre? Og min erfaring er, at etikken bliver synlig i forholdet mellem de her tre spørgsmål. Altså det juridiske, det praktiske og etiske. Og måske er det i nogen grad blevet lidt blandet sammen i dag. Jeg har i hvert fald hørt, og det er ikke en kritik det her, men nogle gange så taler vi om det etiske. Det her, det skulle være sådan en etikdag, ikke? Etiktemadag i dag. Men der er godt nok blevet talt meget om jura. Det er jo ikke, fordi det er forkert. Men der er altså et juridisk spørgsmål, det er det, vi skal gøre. Det er jo også rammerne om det gode samfund, som vi i et demokratisk samfund forsøger at skabe. Og så er der så det, vi kan gøre. Og der kan vi jo mere end nogensinde. Vi kan for eksempel hænge hjertestart op på væggen på plejehjemmet. Men så er det, vi bør gøre. Og det er så noget andet. Altså en ting er, hvad vi kan gøre, men vi skal også gøre de rigtige ting. Det er den værdimæssige side af det. Vurderingen af, hvad der er godt at gøre. Så det er jo ikke sikkert, at vi bør gøre det, vi kan gøre. Langt, langt, langt fra. Det er jo en af grundene til, at vi sidder her i dag. Førhen var det måske lettere, fordi vi kunne ikke. Nu kan vi. Bør vi så gøre det, vi kan? Nej, det er ikke sikkert. Nogle gange ja, nogle gange nej. Men jeg vil bare gerne appellere til, at det her værdimæssige spørgsmål, som arrangøren i dag også har lagt an til, at vi skal drøfte, at det altså kommer før, at vi bare beder politikerne om, nu skal vi altså have nogle retningslinjer, en vejledning og et kodeks eller et eller andet. Ikke? Vi skal have en instruks. Vi skal vide, hvad det er, vi skal. Det kunne jo godt være, at vi sammen skulle begynde med at finde ud af, hvad er det egentlig, der er værdifuldt. Vi lever trods alt demokrati, ikke? Så det er det her over, jeg vil tale om nu. Det kan også godt være, fordi det er jo det, jeg arbejder med. Men jeg ved nemlig ikke så meget om det der. Men altså, det er selvfølgelig det skal vi så også ind med at have. Men jeg var en af dem, der var, det kan jeg så sige nu her i dag, altså jeg var en af dem, der var lidt kritisk over for vejledningen i sin tid, da den kom. Der var vi splittet i rådet. Det er måske også bare, fordi jeg var bekymret for, at når man så en praksis ude på plejehjemmet, og der var nogen, der faldt om i hjertestop, så skulle man lige generindre sig, hvad er det nu, der står i vejledningen? Og man kigger måske mere ned i vejledningen, man kigger hen på det, der handler om. Det var nok noget af det, jeg var lidt bekymret for, at det blev en besindelse på forordningen, eller instruksen, eller vejledningen, mere en besindelse på et blik for den, der handlede om. Men det kan godt være, at det ikke er så kantet. Og jeg er sikker på, at vi i hvert fald nødvendigvis må have en ramme. Altså, vi bliver nødt til at have en juridisk ramme.
Men jeg tror ikke, vi går klogt i ikke at tro, at det kan være så specifikt, så det bliver en direkte instruks eller en procedure. Det tror jeg simpelthen ikke på. Ja. Nå. Men de næste to lysbilleder bliver centrale, og det kommer til at handle om først den udsigtsløse behandling, bundet til bord og hjertestarteren, og sidenhen de vigtige etiske refleksioner, som jeg skønner, der kan være relevant i den sammenhæng. Men først er altså overskriften vurdering af udsigtsløs behandling. Og jeg har jo skrevet, som I kan læse jer til det her, hvor vurderer man, hvem, hvad, hvornår, hvordan vurderes udsigtsløs behandling. Jeg gjorde mig den iagttagelse, når jeg har været rundt på centre, men i øvrigt også på sygehuset, at mange læger bruger udtrykket udsigtsløs behandling. Hospitals- eller sygehuspræster bruger ofte udtrykket håbløs behandling. Der er også lidt forskellige sprogbrug her, interessant nok. Men lad nu det ligge. Men nu har jeg så brugt udtrykket udsigtsløs behandling. Og det første, det er jo altså så, hvor finder vurderingen sted? Det kan nemlig være afgørende for den senere refleksion, som vi skal komme tilbage til. Og det kan jo så ske forskellige steder, og nu er jeg så blevet bedt om at sige noget om plejehjemmet eller ældrecentret. Og det er et ganske særligt sted, plejehjemmet. Det er faktisk et ganske særligt sted. Nu har jeg skrevet ældrecenter her, det er ofte sådan, det hedder, eller områdscenter. Fordi det per definition i reglen ikke er patienter. Og så har man jo altså juridisk set en anden situation. Og så i eget hjem, det kan så være knyttet dertil. Og det er jo også i nogen grad været talt om her. Og så er der ambulancen, det er der også blevet talt om. Det synes jeg personligt var meget inspirerende at høre om. Og det var noget, jeg også kunne lære noget af i hvert fald. Og så hospitalsafdelingen. Det er måske faktisk der, man er bedst stillet, pudsigt nok. Lidt pudsigt egentlig. Altså lige i forhold til det at kunne frasige sig udsigtsløs behandling. For der er der i hvert fald rammer til, at den samtale kan være der. Og der er der måske også et spinkelt håb om, at der er nogen, der kigger i det der livstestamente. Undskyld, jeg siger det sådan lidt indirekte kritik, det er egentlig ikke ment sådan. Men det jeg ved, det er, at livstestamente stort set ikke bliver brugt. Du tænker ikke så meget de der omkring 100.000, der har skrevet det. Du tænker lige så meget på de læger, der måske ikke så meget tilser det. Men der, hvor udfordringen er, det er måske netop her på ældrecentret. Dels fordi der er ikke tale om patienter mange gange, og så fordi der er ikke nogen læger, som så per definition jo, i hvert fald i en ganske særlig sammenhæng, vil være den ansvarlige. Og her bliver det sådan lidt teknisk juridisk, men det er jo desværre sådan, vi har det i dag, at der er det ret afgørende, om man er uafvendeligt døende eller ej. Altså nu har vi har allerede været inde på det i dag, så nu skal nok lade mig gøre det. Det er heller ikke meningen, at jeg skal tale om jura her. Men det får ret stor betydning. Og det er fint nok, som vi hørte det her fra videoen lige før, at så kan man skrive det ned med egen læge, og så kan der være et papir, og så ved man det på centret, og så er det klaret. Men jeg nødt til bare at sige, at jeg kender altså også eksempler på, at lægen har sagt nej, det vil han ikke, fordi patienten ikke var uafvendeligt døende. Og det er lægen altså sin gode ret til. Det vil bare lige understrege. Det er, hvis man er uafvendeligt døende og tidligere har sagt det meget klart, så skal det respekteres. Men ikke hvis man ikke er uafvendeligt døende, så er det en vejledning for lægen. Altså i de fleste tilfælde, så vil lægen jo rette sig efter en vejledning, men skal ikke. Bemærk her, jeg siger ikke, at loven skal laves om, men jeg siger, at det er vanskeligt det her. Og det er derfor, de nok også sidder så længe og arbejder med det i Sundhedsstyrelsen. Men der er altså, som det også er kommet frem her i dag, der er meget, meget stor forskel på, hvor det er, det sker. Og som det også er kommet frem i dag, om det nu for eksempel sker på åben gade. I den tid, jeg har siddet som formand, har jeg ofte oplevet, hvordan jeg er blevet ringet op af medborgere, som er bekymret for at falde om på åben gade med et hjertestop, fordi så er der nogen, der kommer rende med en hjertestarter. Og den dag i dag, der aner jeg simpelthen ikke, hvad jeg skal sige til dem. Jeg ved det simpelthen ikke, og jeg kender godt til de der forslag der. Altså livstestamentet kender vi jo alle sammen, ikke? Men jo altså også det der med armbåndet, som kom frem for nylig. Og jeg skal ikke skyde forslaget ned, men armbåndet er ikke juridisk skyldigt i dag i hvert fald. Og det er heller ikke uproblematisk, hvis man nu lige skulle give ens ældre demente mor et armbånd på, hvis det nu var.
eller for den sags skyld også det udfordrende i, at man ser, hov, der er en, der har et armbånd, og så står man ellers og kigger. Det tror jeg også, der er nogen, der vil have det meget, meget svært ved, bare sådan stå, er det ikke snart forbi? Der er ikke nogen lette løsninger her. Og nu blev der spurgt til det tidligere i dag, så derfor vil jeg også lige kunne understrege det svar, der så også kom med den forbindelse, at hvis man nu faktisk tatoverer det på brystkassen, så vil jeg bare minde om, at så skal det faktisk ikke respekteres i Danmark. Nu er det sådan hollandsk, fordi i Holland, der har man også diskuteret det her, måske mere end vi faktisk har i Danmark. Ikke genoplevning. Jeg er over 91, står der. Det er... Hvis ikke det står skrevet andre steder end på brystkassen her, så skal det altså ikke respekteres. Hvem vurderer udsigtsløs behandling? Det er der mange, der gør. Og det en af problemerne, det er, at det gør vi alle sammen måske mere end at lytte til den, der måske burde svare. Men det er der mange, der gør. Og nu har jeg så skrevet patienten, sygeplejersken, lægen og pårørende. Og der kunne godt være flere, men når jeg har skrevet de fire personer her, så er det i hvert fald, så det hænger det også sammen med, at det er der, hvor jeg har lyttet, det er der, hvor jeg har spurgt. Og der nåede jeg frem til, at dilemmaet kan være meget forskelligt, betinget af, hvem der vurderer. Jeg forsøgte at illustrere det her. Lægen, det er lidt kantet formuleret det her, så det, I skal mere se det som et eksempel. Men altså, lægen kan stå i det dilemma, at der er en tvivl ud fra en faglig vurdering af patientens situation og forløb. Sygeplejersken kan stå i den værdikonflikt, hvor hun eller han på den ene side skal være lojal over for den beslutning, som blev truffet, og på den anden side jo altså solidarisk med patienten tænker, at der er noget, der er bedre. Det her det behøvede ikke kun at være plejehjem, vil jeg sige. Det kunne også godt være på sygehuset. Men det er jo ikke altid, at sygeplejersken er fuldstændig enig med det, lægen har besluttet sig for. Og så er der patienten. Jeg tror, det var Christian, der tidligere i dag brugte udtrykket autonom ensomhed. Var det ikke sådan? Det er et rigtig godt udtryk, synes jeg. Altså, at man kan give patienten et dilemma ved også bare at lægge det over til patienten. Altså en blind autonomi, eller hvad man, der er forskellige ord for det, men autonom ensomhed synes jeg er meget godt. Men at man bliver direkte konfronteret med det valg. Altså nu skal du høre her, nu kommer du på Solvang, og der hænger en hjertestarter derovre. Var det noget for dig, hvis det nu var? Så vil man selvfølgelig aldrig sige det. Men en eller anden form for konfrontation af den art, og så har jeg skrevet, hvad er grundlaget for at kunne træffe det her valg? Det kan jo dels kan det være et spørgsmål om habilitet, men det kunne også være på anden måde jo, som det kunne gælde for os alle, generelt vanskeligt at forholde sig til det her. Skal man så? Er man forpligtet til det? Jamen ved du hvad, det er helt okay, du ikke lige har svar parat. Nu kommer jeg lige igen i morgen, og så snakker vi om det igen. Det kunne være lige så skidt at sige, ikke? Og så pårørende, som så bliver inddraget, når mor er svært dement, og vi ikke rigtig ved, hvad der tidligere er blevet sagt. Og så kan det jo godt være en splittelse mellem det, som man så rent faktisk som pårørende vurderer, der er patientens, det kunne så være borgeren her, det er jo ikke patient, og så lægens vurdering for eksempel. Er det nu også det bedste for mor, det som lægen vurderer? Var det nu også det bedste? Og det kan blive endnu vanskeligere ved, at man som pårørende også indbyrdes kan være uenig. Det ser vi også mange gange. Det kan være ægtefæller børn eller indbyrdes børn imellem. Og så skal vi også huske, at pårørende er jo heller ikke neutrale oversætter af borgeren eller patientens behov. Så her er der jo et dilemma i sig selv. Men altså som pårørende kan man jo også stå med dilemmaet, og det er jo altså forskelligt, som jeg forsøger at illustrere det her. Hvad er det så, vi vurderer, når vi vurderer udsigtsløs behandling? Helt ufuldstændigt har jeg bare skrevet nogle eksempler op, som jeg ofte har lyttet til i hvert fald, brugt. Livskvalitet, livslængde, livshåb, livsmening. Jeg har ganske ofte hørt sådan nogle udtryk, såsom, hun fik 6 gode måneder. Det er sådan et udtryk, jeg har hørt en gang imellem. Altså tilsvarende, ikke? Uger, eller måneder, eller år, eller så videre, ikke?
Og så er det jo meget besnærende, fordi det der med livslængden, det er jo noget, vi kan måle. Så det er noget, vi kan holde fast i. Med den her type behandling, eller med det her genoplevningsforsøg, eller med brug af hjertestarteren, så er der så de undersøgelser, vi har evidens for sådan og sådan. Ikke? Men noget af det andet her, til forskel fra livslængde, livskvalitet, jeg er ikke så vild med det begreb, men det bliver meget brugt. Og så livshåb, livsmening. De tre andre her er jo straks mere vanskelige. Og så er der også det interessante, at det der med livslængde, der behøver vi faktisk ikke at tale så meget med patienten. Det kunne man jo godt gøre. Men det er noget, vi godt lige kan regne ud og måle på afstand, ikke? Men det der med livskvalitet, livshåb og livsmening, det kræver jo, det appellerer i hvert fald til, at vi taler med borgeren om det. Altså, jeg forsøger i hvert fald altid at huske på, det som en klog mand engang sagde, findes der nogen større menneskelig fejl, end at tro at vide, hvad der er godt for andre, uden at have sikkerhed for det selv? Den fejl kan man jo godt begå en gang imellem. Så der kan du være meget smart lige at prøve at få afstemt mening. Hvad giver mening for dig? Hvad giver håb for dig? Og hvad er kvalitet for dig? Jeg har talrige eksempler på, hvordan jeg også helt personligt er blevet meget, meget overrasket. Både den ene og den anden vej, kan man sige. Men det er der i hvert fald en vigtig opgave. Og at det slet ikke er fyldestgørende det her, men det er bare nogle eksempler på det, hvor man igen... Altså jeg mener jo, at arbejdet med etik er jo i høj grad skyklapfjernelse. Nu ser jeg bedre. Ikke? Ser jeg bedre. Så man netop ikke bare ser det ene, men også ser det andet, og ser desto mere, når man faktisk også har været der og spurgt. Hvornår vurderer vi udsigtsløs behandling? Et vigtigt spørgsmål. Et vigtigt spørgsmål. Helt ufuldstændigt nogle eksempler på det. Det kan være, fordi man jo altså forventer, det bliver nok et tema på et tidspunkt, det her for patienten. Man går ligesom og venter på, hvornår skal jeg tage den, ja nu har vi talt om, den svære samtale, skal vi ikke kalde det, hvornår skal vi tage samtalen? Og så kan det være lige nu og her, ja, der er jo så ikke så meget tid, men man kan selvfølgelig godt se sig om. Og så er der bagefter, det er jo også vigtigt, bagefter, at vi vurderer. Hvis det var fremragende, som Lisa kom med eksempel med Preben, en case. Det er sket, men vi kan sandelig godt lære af det alligevel bagefter. Så jeg plejer at bruge udtrykket etik i forruden, etik i situationen og etik i bagruden. Og der er altså tre opgaver. Det er ikke bare én. Altså man kan godt blive forende tung, hvis man bare tror, man kan få etik ind i situationen. Nej, man kan få etik ud af situationen, hvis man tør stå der. Og så kan det være, at vi ender med også at få en god refleksion over det. Så har jeg skrevet weekenden, og det er jo fordi, at vi kan være nok så enige om, hvad der skal gøres. Men så var det Lone lige kom forbi nu her i vagt her, ikke? Og hun havde ikke lige hørt om det, der nu var godt at gøre. Og så gjorde hun noget andet. Og der har jeg set mange, når jeg nu har været rundt på centrene, så har jeg set mange eksempler. Lys og lamper og gule og røde papirer og flag og folder. Og der er mange måder at gøre det her på. En klar indikation. Altså når du lige går derind, så skal du ikke lige det der. Eller... Jeg har også hørt, en af de mest hyppigt anvendte udtryk, jeg har hørt, når jeg er ude på centrene, det er det der udtryk. Jeg er faktisk ikke så glad for det. Jeg tror, vi alle sammen forstår, hvordan det giver mening. Jeg er personligt ikke så glad for det. Det er udtrykket, vi skynder os langsomt. Og det er for mig at se også en beskrivelse af, at der er måske en regulering, en rammer, der kunne være bedre. Fordi hvis man skyndte sig, og forsøgte at skynde sig med at gøre det rigtig, rigtig godt, så er det måske, fordi det var nogle rammer for, at man netop kunne gøre det. Men jeg tror alle sammen, vi forstår jo godt udtrykket, hvad der ligger i det. Men er det godt, at det er sådan et udtryk, der bliver brugt? Er det godt? Det giver selvfølgelig mening, ikke? Men er det værdifuldt? Og så har jeg skrevet livstestamentet, det er bare for endnu en påmindelse om, at vi har det. Og at der er få, der bruger det. Og nu tager jeg både borgere, altså læger og også borgere, men altså, at ingen af kategorierne, kan man sige, bruger det særlig meget.
Det, som jeg skønner, det er, at der i løbet af få år, et, to år, nok to år, tror jeg, hvis det skal gennemføres via lov, vil ske nogle ændringer her. Det er i hvert fald det, jeg ligesom fornemmer, også når jeg taler med politikerne, men også som vi nu har søsat projekter om det etiske råd, at der kommer til at ske nogle ændringer her, for det sker der også rundt i Europa. Altså, livstestamentet er meget snævert, er meget smalt. Og så både tilgangen til livstestamentet for borgerne og for lægen, men også de spørgsmål, det rummer. For eksempel, kunne man forestille sig, at der stod noget i livstestamentet om deaktivering af ICD-enheder? Hvis det nu var. Ikke? Ja, det kunne være aktuelt. De er blevet så gode, så de overlever. Altså, batteriet overlever personen. Så, men altså, der er... I USA for eksempel, der kan man jo også lægge en video ved. Det kan man nogen steder i hvert fald. Man kan skrive et brev. Altså, og det er ikke fordi, det er problemfrit, det her. Det er slet ikke det, jeg siger. Men jeg tror, vi skal være kloge nok til at gøre os nogle overvejelser om det. Og så skal vi lige huske det allerførste, jeg sagde, for mig er det i hvert fald det vigtige at huske. Det var det her billede af patienten, som vi siger skal være i centrum, men ender med ikke at være det. Kan det for patienten eller borgeren være en god idé, at vi udvider det her livstestamente? Ja, fordi vi skal huske, at livstestamentet kan virkelig også være et problem, som flere af os har været inde på. Det, man ytrer som sund og rask, det er absolut ikke altid det, man ønsker, når man er syg. Altså, der kan ske meget der indimellem. Så man kan ikke sætte flueben ved etikken ved bare at udfordre livstestamentet. Det mener jeg ikke, man kan. Der er nogen, der mener, det mener jeg ikke. Men det er, jeg tror, det vil være et sted, hvor vi kan forbedre praksis. Men det er absolut ikke en måde at gøre det helt godt. Ja. Hvordan vurderer vi? Ja, der er mange, der taler om, vi skal have nogle redskaber. Det bliver også talt om i videoen her. Vi skal have nogle redskaber, vi skal have nogle instrukser osv. Jeg tror lige så vel, vi skal have nogle egenskaber. Det skal være de tilstrækkelige karakteregenskaber, der sætter os i stand til at duelig nok til at gøre det godt. Det er ikke bare redskaber, det er også egenskaber. Og jeg tror også, at vi skal huske på, at vi ikke bare får etik ind i situationen, vi skal også arbejde ud fra den. Det er i hvert fald det, som jeg tænker om, når jeg arbejder med det etiske, og at det ikke kun er fine begreber om praksis, men vi skal sikre et godt greb i praksis. Og det handler primært om erfaring med det. Det fik jeg sagt meget, meget kort, men nu kan jeg se, at jeg kun få minutter tilbage. Og jeg vil gerne hen til det, som jeg allerhelst vil hen til, netop de etiske refleksioner om det. Og nu kommer der nogle pointer, som jeg håber, at kan forstyrre jer så meget, så der sætter noget i gang på vejen hjem, og måske også ud i jeres kliniske virke efterfølgende. Nogle etiske refleksioner, bundet så brug af hjertestarter, men også udsigtsløs behandling, måske mere generelt. Nogle spørgsmål, jeg vil stille til jer. Jeg kommer ikke med nogle svar, men jeg kommer med nogle spørgsmål, nogle overvejelser, som vi gør os klogt i at gøre os, tror jeg. Det første, det er nærhed eller og eller distance. Prøv at lægge mærke til, at jeg har skrevet og eller. Hvad bør ske tæt på, og hvad bør ske langt væk? Der er noget, der bør ske tæt på, og der er noget, der bør ske langt væk. Stadig mere i sundhedsvæsenet sker på distancen. Og man kan hurtigt skrive et brev, og man kan hurtigt få et svar, men nogle gange kræves det en samtale. Nu kan man sige, at man kan godt være tæt på, selvom man er langt væk. Der er alle mulige tekniske løsninger på det. Men det er stadig vigtige begreber for mig at se. Og særligt, når vi ser, at sundhedsvæsenet, hvor stadig mere sker på afstand. Det har man jo for længst politisk fundet ud af. Hvis først man bliver indlagt, så er det dyrt. Så hvis man kan sørge for, at det ikke sker, så... Men det, jeg tror, det er vigtige begreber, det her. Mere end nogensinde. Hurtigt eller langsomt? Der er noget, der skal gå hurtigt, der er noget, der skal gå langsomt. Jeg tror, vi skal prise os lykkelige for, at der er noget, der går hurtigt. Vi priser os lykkelige for, at der er noget, der går langsomt. Men hvad? Hvornår? Jeg har oplevet, og det er ikke bare, fordi jeg skal være sjov, men jeg har faktisk selv oplevet, hvordan det kan gå meget hurtigt at få taget hjertestarter ned ad væggen, hvis en 95-årig falder om med et hjertestop. Men det kan gå meget langsomt, hvis selv samme person ligger med en fyldt blæ. Er det så det rigtige? Jamen nu spørger jeg. I behøver ikke at svare, men prøv at tænke over det. Er det altid den rigtige prioritering? Kunne nogle situationer burde det da være omvendt? I forhold til, hvad der skal gå hurtigt og hvad der skal gå langsomt? Så det er en vigtig refleksion mere end nogensinde.
Våge eller overvåge? Det er en af mine kæpheste, og jeg arbejder en del med det. Jeg har skrevet en bog om det, der kommer her om 14 dage. Og det er fordi, jeg mener, at vi i det danske sundhedsvæsen overvåger mere end nogensinde. Og det er der ikke i sig selv noget galt med. Det er vigtigt at monitorere patienten. Og det, overvågning, det er jo ikke kameraovervågning primært. Det er jo simpelthen forskellige undersøgelser, scanning og screeninger. Altså prøve, hvis patienten skal være rask. Og så monitorerer vi hele tiden patienten. Også altså sunde patienter, raske patienter hævet. Man bliver ikke rask, er der nogen, der våger, men man kan blive syg, hvis der ikke er nogen, der gør det. Altså nu, tidligere Christian var inde på, der gik han langt tilbage til 1700-tallet. Hvis I nu bare går 100 år tilbage, jeg ønsker ikke at leve i et sundhedsvæsen for 100 år siden, det vil jeg sige til jer. Det ønsker jeg faktisk ikke. Jeg er meget taknemmelig for de muligheder, vi har i dag. Men for 100 år siden, der havde vi jo slet ikke de muligheder. Men der var der måske så et andet blik. Og jeg ser faktisk her en af de mest grundlæggende prioriteringer i sundhedsvæsenet i dag. Det tror jeg faktisk er i forholdet mellem våge og overvåge. Og når jeg siger våge, så tænker jeg altså ikke bare på vågetjenester. Det er heldigt, vi har sådanne. Det er jo ikke noget, vi betaler over skattebilletten. Det er frivilligt. Men det kunne jo også godt være, at det at våge, det handler om et vågent blik. Altså våge, det handler faktisk om et blik. Et blik for. Hvis man overvåger, så overser man jo med netop det, der kan være væsentligt og værdifuldt på patienten selv. Man kan overse. Vi har styr på dig. Du er i systemet. Det er meget, meget hårdt for patienten, hvis patienten ikke er i systemet. Det har jeg prøvet. Det er, man skal sørge for at være i systemet. Altså hvis der er pludselig en læge, der siger til jer, jeg kan ikke finde dig i systemet, så skal vi være bekymrede. Og det er der, vi kan overvåge. Den vigtigste skærm, det er jo den skærm. Men der er også patientens ansigt. Jeg skal ikke romantisere det, men jeg tror bare her, vi står med en vigtig prioritering simpelthen. Lige så vel som vi har en vigtig prioritering i forhold mellem førstehjælp og næstehjælp. Nu skal jeg gøre det kort, jeg kan se tiden er ved at gå, men vi har altså også her fået vældig meget førstehjælp. Og når I ser førstehjælp, så tænker jeg ikke kun på hjertestarteren. Det er selvfølgelig også, at det kunne være førstehjælp. Det er måske ikke det, der ender med at være fra patientens perspektiv. Men den første hjælp, prøv også at lægge mærke til den politiske dagsorden. Altså, der er nogle rettigheder, der er nogle garantier, behandlingsgaranti. Tænk, hvis man kunne få en omsorgsgaranti. Det var helt vildt, ikke? Men man har en udredningsgaranti. Du skal have noget, du har ret til noget. Nej. Og hvad med næstehjælpen? Prøv at tænke over det. Hvor er det henne? Og hvad er det for noget? Altså, det er jo den, det handler om. Hvis det ikke var der, så var vi der jo ikke. Hvad? Og så kan jeg ikke lade være med også lige at tage den her med tilgangspunkt eller udgangspunkt. Og det er nok fordi, nu her jo i min tid i sundhedsvæsenet, hvor jeg arbejder med etik, så er jeg jo blevet konfronteret med etiske retningslinjer, kodiske charter, hvad de sætter det, der ligner, ikke? Forordninger af forskellige slags. Og der står der, at der er noget med respekt, ansvarlighed, åbenhed, tillid, værdighed, barmhjertighed og sådan noget. Men så står der stort set allerede, altså et eller andet sted, så står der noget om, vi tager udgangspunkt i patienten. Det står der. Det er ikke altid det, jeg ser. Nej, det jeg ser, det er, at patienten er blevet tilgangspunkt. Man går hen til patienten med noget, information eller behandling eller en ydelse eller et eller andet. Det er meget svært, det har jeg oplevet i hvert fald som sygeplejerske, at gå hen til patienten uden at hælderne med, for det er svært at dokumentere. Men hvis man virkelig mente det, man sagde og skrev i glittede folder og pjæser, at patienten var et udgangspunkt, så skulle man jo ikke gå hen til patienten med noget, så skulle man gå derfra med noget. Så skulle man finde det punkt, hvor patienten er, og finde udgang der. Altså ikke gå derhen med noget, men gå derfra med en forståelse. Hvordan ser det ud for dig? Hvad er din udsigt? Alt imens der er nogen hen på kontoret, der taler om, at det er udsigtsløst. Og så nogle få andre, der ender på hospice med en fantastisk udsigt. Man har lige fundet ud af, hvad det egentlig var. Her i ligger der en vigtig opgave.
Vi taler om den, men er det det, vi gør? Give liv og dele liv. Give liv til årene og år til livet. I kender udtrykket. Det er jo ikke altid, at vi... Altså, i samtale med patienten, at vi, jeg er i hvert fald selv blevet overrasket mange gange. Nu kan I spørge jer selv, altså er det altid givet? Altså hvad er det vigtigste? Er det at få noget at spise, eller få nogen at spise med? Nej, det har jeg ikke lige tænkt over. Eller er det fuldstændig givet? Jeg ved ikke, om man får noget at spise, og dør man. Ja, det kan man måske også dø af et andet. Altså, kan man dø for sent? Det var det, jeg indledte med, og det er det, jeg afslutter med. Og svaret er ja. Reflekter over det. Tak for ordet. Tak for det, Jakob Birkler. Er der nogen her på falderæbet 5 minutter i lukketid? Nogen, der har lyst til at spørge Jakob om noget, eller kommentere nogle af de kloge ord, han har sagt. Mads? Ja, nu har jeg næsten ikke sagt noget i dag, men jeg vil alligevel lige til at sige en ting, fordi når vi taler om hjertestarter på plejehjem, så er det meget fint, at vi tænker på beboerne, men vi er nødt til også lige have med, at der er en hel masse andre mennesker, der også færdes på plejehjem. Og jeg har rigtig mange gange som ambulancelæge gennem 10 år kommet til plejehjem, hvor det er pårørende, hvor det er ansatte, der er faldet om, og hvor det giver god mening. Der er ikke kun plejehjemsbeboere på plejehjem. Bare lige en lille... Ja, og jeg ved ikke, om jeg har udtrykt mig uklart. Jeg er nemlig meget enig, Mads. Det er jo ikke, jeg er ikke imod hjertestarter. I øvrigt vil jeg lige sige en ting. Det er meget vigtigt. Det fik jeg ikke sagt fra starten. Hjertestarter kan ikke være uetisk, men det kan brugen af hjertestarterne være. Men jeg er ikke imod, at man hænger dem op på plejehjemmet. Jeg mener i det hele taget, det er forkert at sige, at de skal være der eller ikke skal være der. Men vi skal reflektere over brugen af dem. Ja... Jamen, hvis ikke der er flere kommentarer, så lad os give en hånd til Jakob Birkler. Tak for det, Jakob.